Nå, hej. Nå, det sad vi, du ikke lige har hørt om. Nå, goddag, og jeg begynder at pille lidt igen. Så, så, I ser lige verdens bedste kører nu til at køre, men det skal I ikke tage at komme til at snakke med ham, fordi han er virkelig mongol. Så, I får lov at se ham køre på en måde. Kør ven. Jeg har altså lyst til at skyde Mikkel. Kan du ikke lige køre Mikkel ned? Hvor fuck er hans bil? Prøv lige at holde over til hans bil. Kæft, hvad er det. Jeg er virkelig dygtig til ham, synes jeg. Nu laver vi. Nu skal du ikke blive ligesom Thijs. Jeg tror, han kan alt. Au. Ødelagde jeg overhovedet Mikkels bil godt nok? Thijs, prøv lige at smide et bazooka-skud til mig. I don't care. Kan du ikke lige springe hans bil? Kasper Rivet, han døde lige. Ja, og vi kicker ham. Kick ham. Jeg har kicket ham. Jeg har kicket ham. Skal du lokke lige med det, eller hvad? Hvornår bliver han kicket? Sådan. Og sådan ser det ud. Ja, nu er jeg snart samme level som dig, ikke? Mikkel er faktisk lært. Prøv lige at vente, jeg ringer lige op. Jamen prøv lige at vente, jeg ringer op. Hvem er det der trykker replay? Hvad? Ja, mission! Thijs. Nå, jo. Thijs. Ved du, i morgen, der slår vi Mikkel så hårdt vi kan. Men jeg ved godt, du ikke kan slå hårdt, så jeg skal nok gøre 2 gange. Det var så lidt. Det er hvad jeg kan gøre. Bare jeg kom til at møde Slumbro. Ja, det kunne du godt se i.
Der er det også på dig. Wow, wow. Så sagde hun sgu også i går. Ja, hvis du inviterer mig lige om lidt. Ja, det. Ja. Der er lige en, jeg skal ordne først her, kan jeg se. Ja, det var Mikkel. Nej. Jeg mener på Skype, sgu da. Kan du ikke høre, Thijs? Jeg prøver bare at spille smart med det der, og fuck, hvor du klammer, og han kører ind, jeg kører ind foran ham. Men det hedder blokere misbrug. Sådan der. Er det egentlig dumt at blokere ham for misbrug? Hvorfor? Nå, okay, godt. For jeg har nemlig gjort det. Ja, jamen min den skal jo GTA først. Nej, ind i GTA. Fuck, jeg kan bare ikke finde ud af at snakke de her dage. Nå, jeg var ude. Nå, fedt mand. Hej. Nå nej. Thijs, kan du vente lige 2 sekunder? Min... Jo. Fuck dig, Frank. Gå nu væk. Jo, du skal bare lige investere mig. Nå, tak. Kig på den fucking mobil op. Lige nu. For helvede, mand. Hvorfor skal der også være de her mega awesome videoer? Er I begyndt? Fuck dig, Thijs. Det sagde hun sgu også i går, Thijs. Det sagde hun sgu også i går, du. Det gjorde hun sgu da også. Det sagde hun sgu da i går. Jamen så kan I få ham til at lave alt. Hvornår fanden er du blevet min ven, Kasper, herinde på Skype? Ja, han gør, Thijs. Kan du ikke høre efter ham? Jamen, vi ses der i... Hvornår fanden lægger næste video ud? I morgen! Så vi ses.